start. Ja. Du er ikke strakt ankler, vil jeg lige sige. Hej. Jeg skal bare lige have en film med en kunde, så går vi igen. Du er mor til... Jeg er mor her, ja. Hej. De flytter. Så tager vi lige her. Skal du lige filme mig igen? Fordi jeg mangler faktisk at have den der, som du lavede. Okay. Hele kroppen skal med, så det kan godt være, at du får længere bagud. Nej, det fungerer ikke så godt. Så skal du bare gå længere tilbage. Sådan der. Okay. Ja.